Hej og velkommen tilbage. I denne video skal vi prøve at lave tabeller i HTML. Så lad os bare komme i gang og hoppe ind i vores body element. Og du kan måske allerede regne ud, hvad vores element det hedder. For det hedder nemlig table. Sådan der. Og det skal selvfølgelig lukkes også. Sådan der. Så nu har vi startet vores tabel. Vi har et åbningstag og vi har et lukningstag. En tabel består af rækker og data i de her rækker. Og en tabelrække, den kalder man en table row. Og tagget til den er derfor tr. Altså table row. Og den skal selvfølgelig også lukkes. Sådan der. Så nu har vi lavet en række i vores tabel. Men jeg kunne altså godt tænke mig, at vi har tre rækker. Så jeg kopierer den her. Sådan der. Og så har vi altså en table nu med 1, 2, tre rækker. Når man laver en tabel, så har man typisk nogle overskrifter i den. Så når man siger, jamen i den her række, eller i den her kolonne, der har vi navne, i den her kolonne har vi firmaer, og så under det, så kommer alle firmaerne. Så man har ligesom nogle overskrifter typisk i en tabel. Derfor så er vi i den allerførste række heroppe, der vil vi gerne lave vores overskrifter. Så jeg hopper ind i mit table row element, og så laver jeg mine overskrifter. Og de overskrifter, de har et tag, som hedder th, altså table header, en overskrift, table overskrift, og den lukker vi også th her. Sådan der. Og jeg kunne godt tænke mig at have tre overskrifter. Ej, lad os bare nøjes med to, ellers tror jeg, det kommer til at tage lang tid. Så vi skriver virksomhed, det skal være den ene overskrift. Og navn, det skal være den anden. Så vi har en medarbejder, og så måske i den virksomhed, som medarbejderen arbejder i. Lad os prøve lige at gemme den og se, hvordan det ser ud i browseren. Så jeg lige prøver at opdatere. Så kan vi se, at nu står der virksomhed og navn. Det her, det ser jo ikke specielt tabelagtigt ud. Det er faktisk ret svært at se, at det her det er en tabel. Og derfor så vil jeg lige indsætte noget CSS, så vi rent faktisk kan se, hvad vi arbejder med. Du kan også indsætte den her CSS. Du behøver ikke at tænke så meget over, hvad den her CSS den egentlig gør. Jeg indsætter den bare, så vi rent faktisk kan se, at det her det er en tabel. Det CSS, jeg indsætter, det indsætter heroppe i mit head tag. Så jeg hopper ind her mellem mit åbnings- og lukningshead, og så indsætter jeg følgende. Style, som siger, at nu vil jeg indsætte noget styling, det er CSS. Og så indsætter jeg det her table, thtd, og så siger jeg, at der skal være en kant på en border. Jeg gennemgår ikke det her så meget i dybden i den her video, det kommer vi til i CSS-kurset. Men bare gør som mig og indsæt det her, fordi så kan du bedre se, at det er altså en tabel, vi arbejder med. Så prøv at gemme det her, hopper ud igen, reloader. Så vi nu kan se, at vi har altså nu en tabel, hvor vi har nogle forskellige celler i. Vi har den første her, den første række, hvor vi har vores overskrifter, virksomhed og navn. Lad os prøve at tilføje noget mere data til de her rækker her. Så vi hopper igen her ind ved vores tabel hernede, og så hopper vi ind i næste row nedenunder. Vi havde den første row her, og så har vi den næste row hernede. Og så går vi ind, og så bruger vi et nyt tag, som hedder td, altså table data. Og lukker det, ligesom før. Så heroppe, der havde vi table heading, og her der har vi table data. Og antallet af table data skal selvfølgelig passe med antallet af overskrifter, så her der kunne det for eksempel være Hansen APS, og det er så Jens, der arbejder der. Det var den første række. Tager vi en mere hernede, hopper ind i elementet, så indsætter jeg de her to table data, og så kan vi kalde det for Pedersen AS, og det må være Hans, der arbejder der. Prøv at gemme. Kigger på browseren. Vi kan nu se, at vi har overskrifterne, og så har vi så fået indsat Hansen APS under virksomhed og Jens her, og Pedersen AS og Hans her. Hvis antallet af table data ikke passer med antallet af table headers, eller i det hele taget, at der er en række, hvor der mangler en table data, så vil der ske det her. Jeg prøver at fjerne Hans her, gemme, så prøver at reload her. Så sker der så bare det, at Hans han forsvinder.
Tabellen beholder egentlig sin form, men i den sidste række vil der altså kun være én table data. Nu kan man så sige, at jamen, det kan godt være, at jeg godt kunne tænke mig at have, at det her Pedersen, den fyldte hele rækken. Vi gider ikke have det her blanke område her. Det kan jeg godt gøre med HTML. Jeg kan nemlig tilføje en attribut til mit table data element, altså det her, og sige, jamen det skal altså fylde to kolonner. Vi har rækkerne, det er den, der går på langs her, og så har vi kolonnen, det er dem, der går ned her. Men jeg vil altså gerne have, at den her table data, den flyder hen over to kolonner, altså både virksomhedskolonnen og navnkolonnen. Det jeg så gør, det er, at jeg går ind her i mit table data element, og så tilføjer den attribut, som hedder callspan, og jeg får den allerede her som en mulighed. Den trykker jeg på, og så siger jeg, at jeg vil gerne have, at den skal strække sig over to kolonner. Prøv at trykke gem, åbner igen, reloader, og så kan vi se, at nu flyder den her table, det her table data element, det flyder altså hen over to kolonner i vores tabel. Det samme kan du gøre med dine rækker. Hvis jeg for eksempel går ind her og siger, jamen jeg vil gerne have en, jeg laver lige en række mere her, så jeg kopierer hele den her Hansen APS og Jens APS rækken. Prøv lige at gå ud og se, hvordan det så ser ud. Sådan der. Så kunne jeg godt tænke mig, at Jens, han, altså der bare skulle være én table data her, men den skulle altså strække sig over to rækker. Så der kan man gå ind og sige, okay, vi fjerner den ene hernede, sådan der, og så går vi ind og siger til den her Jens table data, at den skal altså have et row span på 2, sådan der. Prøv at gå ud og kigge igen her, og så deler den sig altså over to rækker. Så her har vi en kolonne span, der deler sig over to kolonner. Her der har vi en table data, som deler sig over, eller flyder hen over, to rækker. Man kan også sagtens have tabeller inden i tabeller, så længe de ligger inde i et table data element. Så for eksempel i den her, der har et row span på 2, der kunne lave en ny tabel. Så jeg kan prøve at slette Jens. Så går jeg lige ned på næste linje, og så ind i den her, der laver jeg en table mere. Den table, den skal have to rows. Table row, kopierer lige, og den skal inde i den første table row, der skal vi bare have to table headers igen. Og det skal så være fornavn, og det skal være efternavn. Og vi skal selvfølgelig også have et fornavn og efternavn på en person, så der skal vi have noget table data. Sådan der. Og det skal så være Måns, og det skal så være Hansen. Sådan der. Så nu har jeg altså gået ind i en table data inde i en eksisterende tabel og lavet en tabel mere, som består af to table rows, hvor der i den første table row, der har vi en table header, som hedder fornavn, en anden table header, som hedder efternavn, og så i den sidste række, eller den anden række i den her tabel, der har vi så noget table data, som så er Mogen, som er fornavnet, og en anden table data, som er Hansen, som er efternavnet. I en browser, der ser det sådan her ud. Vi har nu en tabel, som er den her, hvor vi har de her to table headers heroppe. Og så har vi inde i en af de her table data, en af cellerne kan man kalde det, hvis man arbejder lidt med Excel, jamen der har vi altså fået lavet en tabel mere. Og det var det for den her video. I næste video skal vi se på forskellige måder, hvordan du kan formatere tekst i HTML.